Her ser du på kogepladen, hvor du kan tilpasse den til din tilberedning, og hvor du kan få hjælp til at udfolde din kreativitet i køkkenet. Og nu kan du give dine kulinariske evner et løft. Ved at vælge boosterfunktionen, så giver det dig en hurtig og intens brug af varme, når du ønsker det, for at få panderne til at syde varmt eller koge vand på få sekunder. Derudover får du også funktionslås. Det betyder, at når kogesektionen er tændt, så sikrer funktionslåsen, at der ikke kan ændres på indstillingerne. Den her funktion er især god, hvis du har små pilfingre i familien. Og med Økotimer så får du en optimeret brug af restvarmen. Det er en super energibesparende timer, der bruger restvarmen, der er i zonen. Timeren slukker lidt før den indstillede tid, og så udnyttes restvarmen helt optimalt. Touchbetjeningen er rigtig brugervenlig og nem at styre. Du skal blot flytte dine pander mellem de forindstillede temperaturzoner fra kogning til simring og omvendt. Det kan gøres med blot et tryk på knappen. Har du nogle spørgsmål, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.